Det er ikke så meget stærkt. Oscar, hold i hamster! Flawless victory. Now do it again. Hvad er der med dem? Jeg vil have godt have dem. Jeg har søgt efter dem i her lang tid. Har du? Jeg har haft dem 3 gange. Men Vil du bytte? jeg har ikke nogen mere. Ej, et eller andet så. Men du kan bare selv lave dem. Nå, men hvordan var man det? Du bruger de der bokser, skal man få i level 3. Eller det der med 3. Det der Kan det skrue som bokshandsker? nu ved jeg ikke hvad de hedder. Er det så de der jernnæver, eller? Det der man får 5 sekunders critical hit, når man har dræbt en. Nå, det kan de skrue som bokshandsker. Bloody buggy! Ja, jeg ved ikke hvad det hedder. Ja, hvad skal man så mere? Jamen, bare gå ind der hvor man crafter dem. Så står der hvad det man skal bruge. Nå, man kan jo ikke craft dem, det er det. Jo, det er godt. Nå, men er det ikke de der mærkelige med sådan en smiley ring på, er det ikke dem? Smiley ring. Ja.